Hej alle sammen. I dag der spiller vi Minecraft, og videoen den crashede midt i en runde, fordi jeg kom til at lave en fejl, så vi må bare starte herfor. Det er Sofus, og vi spiller sammen med Daniel. Han er på vores hold. Han er så uheldigvis kommet over på rødt hold. Han er desværre ikke med i samtalen, fordi han sidder lige ved siden af mig. Og så vil det larme alt for meget, og så vil der komme ekko i mikrofonen. Og så der er lige, hvor jeg har lagt mærke til, du kan stoppe optagelsen ved at trykke shift, og så 10. Men skriv i kommentarerne, når vi synes, min mikrofon er blevet bedre siden sidst. Jeg havde lidt problemer, og det er ikke forordnet nu. Og i morgen skulle vi så hoste meget. Jeg er lidt forkølet. Fra siden! Nora fra siden! Nej, Nora, bagved dig! Hen ved ægget, mener jeg. Tag ham, Nora. Jeg lapper alle de huller her. Fuck. Så folk, hvis I kan lide de her videoer, så må I rigtig gerne like. Og hvis vi rammer 50 seere på den her video inden for en uge, så lover jeg jer, at vi laver med flere af dem her. Så lover jeg jer, at vi laver sådan 5 mere. Og vi begynder snart at lave noget Egg Wars, fordi det er rigtig sjovt, og det er vi gode til. Ja, jeg er god til det her. Og så får vi tager den. Jeg slår dem med en op. Jeg skal dræbe den, Nora. Så mange hun lige dræbt. Jeg ved ikke, hvor kan man se det? Men det er bare noget at tage. Nora, jeg har lappet hullet med mit blok. Okay. Og hvis I hører nogen tale i baggrunden, så er det Daniel. Og hvis I kan høre noget, så er det min hund i baggrunden. Det er fordi vi får gæster. Eller jeg tror, vi har gæster. Og der er nogen ind med ægget. Nej. Og der er en stor lille. Nora, nu. Simon! Jeg ejer dig. Og jeg er død. Så husk, hvordan er det, du får en ny, ja, hvordan er det, du får en ny pet. For penge, når det er, man dræber nogen, så kan man unlock dem, når banen den er færdig. Ej, der har rødt flag. Løber lige der. I gotta kill you. Du behøver slet ikke koncentrere dig om mig. Nej. Nej, du skal ikke gå i krig, når du har fladet. Og man bliver jo bare ikke dummere. Hvad? Hej. Hej. Hvad spiser du? Gulerod. Det er bare sådan, du spiser chips. Og David, han er på vej mod vores base. Hvorfor tager den ikke vognen? Fuck nej, hør nu. Just do this! Kom så, Sofus. Nej! Lad være,
I got it! I got it! Kom op nu, Sofus! Den står snart hos A. Løb! Woo! Sådan, Sofus vinder! Nu har jeg givet dem sige, har din taber til Daniel. What? Ja, vi har tabt til jer. Har din taber. Det skulle jeg sige for Daniel. Eller Sofus. Nej, okay. Hvad for en band skal vi nu tage? Det er lækkert. Sådan. Og jeg står her der, hvor vi var før. Trick or treat! Og Sofus, hvad er du her? Der er Twili. Og jeg vil den anden. Bare ærgerligt. Så Nej, må vi tog den samme. Ja, vi har taget den samme. Nej, jeg skulle ikke give den lige. Tag blå. Så må du gå ud af den og ind i vores Daniel, for vi to. Sådan der. Der er 15. Så er en om. Godt, og tag blå. Sådan der. Danny, kom du ind? Den er så ikke på. Jeg har en ind. Sofus, hvad holder du på? Men er West. Sofus, du er rød. Hvad? Ja, det var også det, vi skulle tage. Nej, vi skal tage blå. Det var ikke, hvad jeg havde sagt. Nu vil jeg sige til ham, har din taber. Når vi vinder. Jeg skulle... Jeg kan godt høre dig, Okay. og jeg er lidt ligeglad. Sig til ham. Ja, vi giver den her flere lag. Det mest amerikanerne, hvis det bloks er. Han betaler over en anden vej. Bedst. Da jeg står her og gør det op af. Jeg tror slet ikke, vi har dækket vores æg. Eller... Bare har mange lag. Kan du huske den her video, der vi lavede det, så crashede den. Nu er det dig, der har fundet underholdet. Kan du huske det, Det tror kan jeg vinde over jer. Så sige, de har din taber for mig. Sofus, Ja. vi er snart færdige. Jeg skal bare have vundet. Nej. Jeg skal vi til runner. Jeg har vundet. Så Arne. Nu er der min her. Men måske. Nej. Der er en, der har dækket hele vores store hul til. Er der? Mm. Nu er det jo du jeg får til det. Fuck. Og der var slimes. Attack! Ej, der er en, der har dækket hele jeres mine til. Jeg har fundet en hemmelig vej op. Der. Sådan der. Crash it. Hvad kommer? Vi skal ikke det. Er de så syge? Det er mega irriterende, at de bare dækker hele hullet til. Ja, vores. Hvad fanden kommer man op? Hvad fanden kommer man derop? Jeg skal fortælle dig, at heroppe, så skal du hoppe ned og lande på slimeblokken. Hvis du lander på slimeblokken, så er det fuldført. Nå, men det er ikke det, jeg har aldrig. I skulle tage og kigge nærmere i chatten, eller op lidt foran jeres hoveder. Hvad var det, jeg sagde? Hvad var det, jeg sagde? Kom nu. Det eneste, du ikke gør. Hvem blev din flow? Var det dig, Sofus?
Jeg havde flag. Ja, gå nu væk med dig, dit bedst. Kom så min ud for mig. Er det dig, der har flag, Sofus? Mm. Det er sygt! Det er sygt, det er mig, der gør det her. Ja, hvis ikke I har opdaget det, så prøv lige at Det var kigge, det hvem der... eneste, jeg sagde til dig. Kom ud og aflever den igen. Ja. Kan de høre dig? Sofus. Ja? Ikke noget alligevel. Jeg tager bare lige mit hørebøffer. Satan. Gå nu væk. Wow! Ja, jeg hørte dig godt, Daniel. Sofus. Ja? Gør det noget, at min far kom ind og forstyrrede os? Det er lige meget. Okay. Det gjorde noget. Jordens undergang. På en måde var det. Jeg tabte ikke min hørebøffer. Og han tog af mig, og så... Det er flag. Du kan sgu selv gå ud. Ah! Nå, men altså... Daniel, Daniel. skal vi angribe? Ja, der er lidt lang sos. Var det dig, der gjorde det, Daniel? Nora, var det Daniel, der nakkede mig? Det tror jeg. Kan I høre, der er meget larm i min baggrund? Jeg kommer lige om 2 sekunder. Yes. Godt. Nå, men jeg har imens. Sofus, Ja? vidste du ikke, hvor meget der dræbte dig? Nej. Ja, tag Westflame, ikke Bruce. Du er en søde. Støj nu! Nå, fuck you. Tortving. Hvad fanden? Nej. Og for satan, jeg har lidt liv, mand. Ej, der er en, der har vores flag. Ha, det vil jeg lige spørge. Swine is on screen. Danny, der er en bagved dig. Mm. Og det er ikke mig. Nej. Ej, det er godt gået, Daniel. Hvad? Godt gået. Hvad mener du? Hvad? Nu står vi 2-2. Hej, Daniel. Det var mig, der dræbte dig. Ja. Jamen, så du ikke den video, tror du så ikke, at det er tid til at... Den er jo rimelig lang. For satan, nu dør jeg sgu nok. Nu er den lige ude ved... Der bliver let. Det er blevet Nu sjovt. kan jeg tage jeres flag. Hey, Nora givet det er sgu ikke engang Nora. Hvad? Det var bare fordi det lignede lige, det var Nora, der var ved at tage vores. Okay, så jeg er tilbage. Jeg skal bare lige ud. Jeg skal bare lige ud og hjælpe mig på tingene. Nå, men hvordan går det for jer, Sofus? Jeg kan se, det står 2-2. Det gør den ikke.
Skrider jeg bare med dig, Daniel. Skal vi lige mødes og så drikke en kop te eller et eller andet? Yes. Ja, det er faktisk. Ja, vi vandt da. De vandt. Nå, og Nora, hvad var det, der startede med at sige, at vi var nogle tabere? Det Tabere! var Daniel. Det var dig. Nej, det var Daniel. Jamen, så var det var både jer, det var jer begge to. Jeg skulle sige det fra Daniel til dig. Og det er Nora, det er ligesom i Egg Wars, hvor du kan købe dine kits. Nå, hvor mange penge har jeg? Forstår jeg gået på mange blocks. Kills, eller wins, kills, Nå, men vi ses, folkens. Husk at subscribe, like, dislike, hvad I har lyst til. Ja, okay. Vi Hej, hej. ses.